Hej, goddag. Jeg vil godt fortælle lidt om den her bog, der handler om den islandske trold Halldór Trollson, som var en trold, jeg mødte i Island, da jeg arbejdede deroppe for mange år siden. Halldór er en rigtig røver. Han er en drillepind, og han har også en lidt temperament. Han er altid i gang i sjov og ballade, og den her historie, den kom egentlig i gang med, at jeg begyndte at skrive hjem til børnene i sin tid, for at få tiden til at gå med et eller andet, og det blev til mere og mere, indtil der er nogen, der sidst foreslog, det kunne blive til en bog. Og det blev det så nu, så jeg tror, jeg vil prøve at læse et lille afsnit af det her. Halldór, som sagt, islandsk. Vi er en del i Island i historien, vi er en del i Odense, og en del i Korsør. Og de steder, der bliver snakket om, kan man normalt finde ude i virkeligheden. Det her stykke, det handler om ude i Korsør Løsskov af Halldór, og ungerne, de er ude for at skal holde noget fest. Ude i skoven har de mødt nogle danske skovtrolde, og det kommer der mange sjove ting ud af. Men vi skal prøve at tage et her, hvor Halldór, han er tryllet som mindre, han er normalt, og så møder han nogle trolde derude. Så lad os prøve at høre, hvordan det går. De fleste mennesker var nu taget hjem fra skoven, og dagen gik på held. Oppe ved Sommerlyst havde Blæsenborg-børnene fået deres tykke trøjer på, og var gået i gang med at lege med lommelygter. Det var lige noget for Halldór Trollson. Han ville lyse her, han ville lyse der. Det var faktisk lige før, at Thorstein slet ikke kunne få sin lommelygt fra ham igen. Halldór var lidt sur, fordi han ikke havde fået en selv, men farfar vidste jo intet om hans eksistens, og på toppen af det hele, så kunne han ikke komme i tanke om nogen trylleramse, som kunne skaffe ham en. Men så gik han surmuligt for sig selv, kom Filurimus flyvende gennem luften i nogle store op, nede på jorden og op igen, nede på jorden og op igen. Eller også var det omvendt. Det var et utroligt syn. Det kunne godt være, at vores islandske troldeven kunne gøre sig større og mindre, og blive usynlig og trylle og alt muligt, have 7 milestøvler og være hej. Men flyve, det kunne han godt nok ikke. Og var han ikke ærgerlig i forvejen, så blev han det hurtigt. For da Filurimus sådan bare kom flyvende og landede sådan lige ved siden af ham, som om det var den nemmeste ting i verden. Underverdenen ganske vist. Og Filurimus skovtrold den 15. forspildte da heller ikke chancen for at vade i det. God aften, Halldór Trollson. Nå, er I klar til festen? Halldór prøver at beherske sig. Godt kvöld. Ja, ja. Men hvernig kan du flyve? Ja, det tror jeg, men hvordan kan du flyve? Oversat til dansk. Gider du lige at tale dansk, var? Taler du ikke islandsk, Filurimus? Nej, det gør jeg godt nok ikke, og hvad så? Vi er i Danmark nu, og for øvrigt så taler du selv udmærket dansk. Men lad os nu ikke skændes. Okay. Men sig mig nu straks, hvordan du gør det der. Filurimus spillede dum. Hvad taler du om? Mener du at flyve? Ja, vel taler jeg om at flyve. Jamen, det kan da en være ordentlig trold. Nu var lige før proppen røg det Halldór. Ja, altså bortset fra mig, og jeg er en ordentlig trold, at du ved det. Men nu har du fået mig til at trylle mig mindre. Men ordentligt, det er jeg. Sig det så. Filurimus tog nu fat i Halldórs store ører, lidt mere hårdhændet end nødvendigt og viskede. Jo, man tager altså en alrunerod, sætter den mellem tænderne, og så koncentrerer man sig helt vildt om at tænke op, eller venstre, ned og så videre. Men det går kun at flyve, når man samtidig holder vejret. Derfor flyver man ligesom i nogle store buer. Men hvis man taber roden eller kommer til at trække vejret, så falder man ned. Kan du begribe det? Ja, det er da nemt. Halldór ville straks prøve, og siden han jo en rigtig ægte trold, så fik han også lov for Filurimus. Så bare bide i roden og så tænke, hvorhen man ville flyve. Halldór trak vejret dybt og holdt det. Og så afsted. Hvorfor var det nu, at man sidder her med en fornemmelse af, at han straks skulle være vild? Men det blev han. Så han røg lige op imellem trækronerne og fik sig nogle ordentlige dask af grenene. Men Halldór fik rettet op,
Og så gik det ellers godt et øjeblik, lige indtil han var på vej til at flyve ind i en træstamme. Han blev rigtig forskrækket, og så råbte han, hjælp, og tabte roden og crashede ned i en stor brumbærbusk og slog så meget mere, end han ville være ved. Turbanden sagde for noget af slaget, inden han faldt af, og Filuamus kom ham til hjælp. Men nu havde Trolle jo en barsk humor, så han kunne ikke dyse for at grine højlydt af den stakkels Haldor, der lå og stønnede inde i busken. Klukke han, hold da bøtte Troldsen, det så godt nok rødden sjovt ud. Det burde du optræde med i cirkus. Hvordan vidste du, at det lige var denne busk, du skulle lande i? Ja, det må en teknik, du kunne lære os andre. For 27 behovet. Og så nogle grimme ord, som vi heldigvis ikke kan huske mere. Men de var også kun beregnet for troldeører. Klap i din klaptorsk. Der er ikke noget at grine af. Jeg kunne have slået mig slemt. Men det gjorde jeg ikke nemlig, skyndte han så at sige. Visker han for sig selv. For han ville jo gerne vise, at islandske trolde, det er de sejeste. Nu rejste Haldor sig op og kravlede ud af busken og tog en vigtig mine på. Hvis du har haft Litamara, omløb i hovedet Filuamus den sidste. Det sagde han bare for at drille ham. Så jeg ville gerne have sagt dig, hvorfor det lige skulle være denne her busk. Men det gider jeg da ikke, når du står der med dit dumme grin. Så knipsede han Filuamus over denne store snusegummi af en næse, og så var det lige før de to trolde røg totterne på hinanden. Hvis det ikke havde været, fordi blæsenborgpørnen havde lagt sig mellem. Hov, stop lige en halv i to, råbte de i munden på hinanden. De havde lige hørt fra to troldunger, det var ved at være tid til at komme til festen i mosen. Og samtidig var to spætter på vej tilbage, efter at have inviteret resten af skoven til fest. De var rigtig op at køre og lige drille i hjørnet, så de satte sig i hornene på Haldor, og så morsede de med et næb ind i det modsatte horn. Kom så til fest, så det sang i skallen på ham, og så fløj de op og skrabede, mens troldene daskede ud efter dem. Men midt i det hele, så kunne de to kamphaner godt se det tosse i det, de havde gang i, og så kunne de alligevel ikke lade være med at grine. Og lige pludselig var alle i godt humør igen. Og så gik de i samlet trop ned til mosen.